så er det blevet fredag, og vi fik lidt ekstra ind på kontoen, så jeg var nede og flotte mig lidt igen med nogle ting til mine skorpioner. For eksempel, så jeg købte en ekstra Exo Terra Healing Rock til min gravide skorpion. Så den her lille hotspot inde i buret, som ja, hvis den nu skulle være det, så kan den altid vælge at bruge det. Så jeg her. Meget simpel varmesten til at sætte den som dekoration. Den gav jeg omkring 250 for ved dyrene. Så har vi købt den her. Den fik jeg, den kunne jeg ikke lade med at tage, så det var rimelig godt tilbud. Jeg kan se nede i bunden, der er en crack, altså en skramme. Men det er ikke noget, der ødelægger terræet yderligere. For 70 kroner, der, jeg synes jeg sgu, det var en fin lille køb med glas og lidt af hver, selvfølgelig. Så har jeg købt Exoterra Lux til mine skorpionterræer. For selvfølgelig at sikre mig, at jeg ikke sker noget, ikke skud. Et Exoterra Hydrometer og et Exoterra Terrometer. Så selvfølgelig sætte lidt i mine buer. En plante. Ørken. Stylish plante. Fra Exoterra. Kaktus-stil. Så har jeg købt en jungle plant til en af mine terrarier, selvfølgelig. Også Exoterra. Og så den her, den skal mine små Julius skorpioner her indtil. Så jeg synes, den passer rigtig godt til det, de nu er vilde med. Og så har vi så den sidste ting her. En breeding box. Jeg har jo en gravid hundeskorpion, så jeg tænkte jo, det her det ville være perfekt til at have hende i, når den tid kommer lige. Eller måske holde styr på hende og ungerne, eller et eller andet den stil selvfølgelig. Det er også Exoterra. Mit hoved. Brand jeg går efter, fordi de, som sagt, jeg er jo ret ny inden for fadet, og Exoterra de gør det utroligt let, synes jeg, for nybegynder at komme ordentligt i gang med deres udstyr og guides og lidt af hvert, man har. Ja, som man kan se. Breeding box til de forskellige, de kan stakkes, står der noget om. Men ja, en fin størrelse, den kan vi skubbe over sagtens der, men så kan man måske muligvis løbe rundt med nogle bøbser. Og så har vi en sidste overraskelse. Jeg ved ikke, om nogen af jer har hørt, at jeg muligvis snakker om at få en skildpadde. Men jeg kiggede her i løbet af weekenden på Den Blå Avis. Så fandt jeg rimelig vilde dyr, som har brug for et nyt hjem. Så jeg besluttede mig så for at gå ned i biblioteket og låne en bog op og læse lidt op på. Og selvfølgelig internettet, altså der er ikke noget bedre end internet, som skal lære noget nyt med. Som I ved, har jeg jo hovedsageligt fokuseret på insekter, altså ja, skorpioner. Men nu er det så nye tilføjelser til familien. En meget ung kongeboa. Terrariet har jeg ikke selv sat op på nogen måde, så vær sød og lad være med at kritisere mig. Jeg har lige så lige fået ham eller hende hjem lige nu, så det bliver gjort en del bedre. Jeg kan også se, at det her ikke er ideelle slangeforhold efter hvad jeg læste op på helt. Det er selvfølgelig nogenlunde, men ja, altså det kan blive en del bedre for den selvfølgelig. Der, som I kan se, er en bagved, der har vandet. Svømmebassin. Der er noget, ja, svømmebassin, lidt planter, en enkelt lille kedelig gren, en kravl på, det skal nok opdateres, så en hule og en korkplade. Så her indbygget hernede i bunden, indbygget i flamingoen. Jeg kan se her, om der er en ledning ud. Der har vi en varmeplade, så flamingoen er sådan lavet for, det er ikke noget, jeg har lavet heller ikke, det er for at give den bedre holdning på varmen, men ja, så det er så det, jeg sådan har fået i dag. Utroligt spændende, at vi stopper nok videoen her om lidt, og så kommer der nok en video, hvor jeg lige kigger lidt til slangen og prøver at lave lidt om mine andre terræer og de ting, jeg har fået, så stay tuned. Og så nu vil jeg lave en lille hurtig opsætning af mit
af min bur til mine små skorpioner. Jeg får snart tilføjet nogle små navneskilte her på dem, så de bliver nemmere at finde rundt i. Men nu har vi lidt godt til dem her, så de slipper for æggebakker. Men først hydrometer, det har været lidt noget besværligt noget at skulle skifte rundt med det ene med de to buer for at holde øje med de forskellige fugtigheder, de har. Det er lidt svært at åbne med en hånd, det her. Jeg skulle lige holde øje med skorpionerne, ikke kravle ud med os, mens jeg kigger på det her. Det var hydrometer, det her, fra Exoterra. Og det er vel bare kaste sig i gang med det, så vi kan få den sat i, så vi kan få lukket derinde hurtigst muligt. Jeg ved ikke holde filmen, det er for besværligt for mig. Sådan. Så har vi termometer. Kommer nok til at gå lidt hurtigt nu, at have begge hænder fri. Ups. Det bliver rart at have en lidt nemmere mulighed for at overvåge de små hers temperatur. Jeg er ved at skaffe mig digitalt, at jeg kan rykke rundt så nemmere mellem de små fønderbokser og sådan noget. Men lige til videre, der har vi købt de her Exoterra. Det er jo rigtig fint ud. Så de her steder. Så det er jo sådan set, jeg meget gerne vil have noget af alt det her ud. Men min kammerat Mads, han har min skorpion handler pinser. Jeg er lidt uarmet lige nu, så jeg håndterer flygtende skorpioner, så det er lidt skidt, men vi prøver. Jeg prøver at komme tæt på at filme her. Skal jeg se. Gemmer har så endelig to basser. Men det er bare det, hvor meget af det her, jeg kan få ud, uden at skabe unødvendige problemer. Her havde vi ikke en. Super fantastisk. Der var vi også i sikkerhed. Samme der, det er lige før jeg tror, de er forsvundet. Og de plejer at ligge under den der, du kan se der. Den plejer de jo rigtig glade for at ligge under, så den her jeg fjerner nu. Ja, der sidder damen inde. Som du kan se. Så den lader vi lige blive dernede lige forløbende. Så er det bare, hvad for en der gemmer handen. Det gjorde den der. Så er de begge to fundet, så kan vi nemt klære resten. Det var fantastisk. Så de får lige lov til at beholde dem der, indtil de begynder at bevæge sig ud, men nu er deres terrarie sådan set snart ved at være forfrisket og opdateret mig lidt. Nye spændende ting til mig, jeg tror de bliver rigtig glade for den her. Jeg tror jeg, der bliver helt hos dem. Stil den der, hvis jeg har lidt den mulighed der. Og så får de også den her Exoterra plante her. Men der kommer en anden video, hvor jeg sætter heatrocken ind til hende. Men det kan jeg ikke lige nu, fordi den skal om bag baggrunden, kan jeg se, så det bliver lidt udvidet arbejde. Men ja, placerer vi. Er hun på vej væk? Nej. Placerer vi den her. Og der gav sådan lidt mere foresty look, så især når vi får de der æggebakker ud, så det kunne bare pause nu. Så vi kommer til opdatering nummer 2 med min kongebord. Jeg har givet ham en nyt omgang underlag, og lugte hans bur godt og grundigt. Jeg ved ikke helt, jeg synes det var noget slemt, at der savsmulderen gik. Der var utroligt tørt og fugtigt herinde, og der var ikke engang vand
i vandskålen, så han ser virkelig tilfreds ud nu. Selvfølgelig er buret også lidt mere fugtigt nu, end det muligvis burde være, men det var simpelthen bare for at lige få humusen også ordentligt i tilbyder, men hold op, hvor er han flot, mand. Han er super. Jeg ved ikke engang, om det er en han, selvfølgelig. Det må vi prøve at finde ud af senere. Så langt er jeg ikke lige kommet i bogen endnu. Jeg er stadigvæk i gang med pasning, pleje og omgivelser. Men det er også det vigtigste jo ved ham. Hende. Den. Men ja, som I kan se, der var, jeg kan huske, at nogen har skrevet i kommentarerne, at I havde en kommende reptilelsker, men det havde I helt klart, altså. Se hvor meget liv der er. Skorpionerne, de sover for det meste om natten, jo. Den her fyr, han er rigtig spændt på, hvordan jeg har fået sat hans bur op nu. Undersøge det hele og rigtig nyde det. Så jeg er jo i gang med at læse lidt mere op på ham. Det synes jeg, der er enormt spændende. Han er virkelig, virkelig flot. Og han virker sund og rask, trods hans så tørre omgivelser. Så ja, super slange, mand. Det er virkelig tilfredsstillende køb. Så ja, det er så min komplette samling nu. En af kongeborer, baby, cirka 70 cm lang. Og min, ja, igen kan jeg ikke huske navnet på den, de nemmeste skorpionnavne, man kan muligvis, det kan man også ikke. Lidt sådan irriterer den også, men han sidder derinde. Herinde kan I se min hund. Hun sidder der rigtig flot, hun er utrolig glad for det, vi lavede ved burt med. Og give hende den pind der, og så en lille plante, og så selvfølgelig, jeg kan se, der skal en del mere fugtighed end deres bur, en hel del mere fugtighed, så det går jeg lige i gang med efter den video her. Mine foderdyr, jeg har et par græshopper og lidt sort crickets, lidt melorme, har jeg en breeding box, jeg har en foderkast til min slange, det her lille smarte glasterrarium med flængen i bunden, men den er helt tæt flængen, der skal bare ikke vand i. En Exo Terraria Cricket Feeder. Ja, den sidder for godt fast. Ej, der kan jeg lige få den ud. Men ja, så i princippet, cricketsene kommer ud der, så putter man dem her i. Og en varmesten, den skal jeg have installeret i skorpionburet, det gør jeg i aften. Og ja, altså, selvfølgelig det der diverse kasser. Heatwave, Rockpack, Breeding Box kassen. Nogle ekstra pærer jeg har til, når jeg skal have noget lys over slangen også. Det bliver nok bare ikke sådan noget night glow helt ærligt, det ved ikke. Og så selvfølgelig den lille armatur, jeg havde til en af burene. To Exolux. Ja, en dejlig forstøver med metal. Metallen også, kan ikke godt. Og så den to, jeg fik mine skorpioner i. Magasin her, og så ja, kasserne min miniserej har været i. Så ja, det går fremad. Jeg glæder mig til at komme videre med det, og lade mere. Jeg er utrolig fascineret over reptilen her. Utrolig. Men ja, som sagt, det er min samling nu, og tak for at I så med.